måneder. Og nu har vi TV2's egen David Gullager med på en Skype-forbindelse fra messen her og fra konferencen. David Gullager, hvad er det helt store samtaleemne på messen? Jamen, det er helt klart, det er jo mobiltelefoner, det handler om. Så det er, der er jo mobiltelefoner fra blandt andet HTC, Nokia, lidt fra Samsung, og så som du selv siger, Lumigon, som er den danske smartphone, den første danske smartphone i hvert fald. Men man må bare sige sådan noget som HTC og HTC One, som er deres topserie, er en af de helt store taleemner her på messen. Men så du... de lancerede det i går. Ja, men lad os lige gå til at tale om den her nye Nokia-mobiltelefon, for den ved jeg, at vi også vi har billeder af, og måske kan vi få dem på, mens vi taler sammen. Ja. Nokia har jo været presset på det her marked, smartphone-marked. Kan man forvente, at de nu kommer igen med det, som de lancerer nu? Altså, de kommer ud den 20. januar i år, der kom de ud med Lumia 800. Og på det danske marked, vil du mærke, og det gjorde de rigtig, rigtig godt, om at sige, de har lavet samarbejde med Microsoft, som er et vellykket samarbejde på den her scene, at det er Nokia, der leverer selve hardwaren, mens Microsoft leverer styresystemet som Windows Phone. Og her på Mobile World Congress har de lanceret Nokia Lumia 900, som er en telefon, der egentlig kom ud i USA i starten af året, og nu kommer den altså også til Danmark. Så det ser rigtig, rigtig interessant ud, om at sige, Nokia kunne godt være tilbage on track, hvis man kan sige det på den måde. Kan man mærke, at der er stor interesse for den her mobiltelefon på messen? Ja, blandt andet den er der rigtig, rigtig stor interesse. Og selvfølgelig, at når nogen som Nokia lancerer en ny telefon og lancerer den sammen med Microsoft, så er der selvfølgelig stor interesse for det. Så det er helt klart en af de store mobiltelefoner, vi ser her fra Barcelona. Det er der ingen tvivl om. Så nævnte du selv den her HTC-telefon. Hvad kan den? Jamen, jeg sidder med den her hånden her, og umiddelbart er det jo selvfølgelig er det en ganske almindelig smartphone i den her scene, at det er klassisk, det er Android, altså styresystemet, og så har den altså utrolig stor skærm. Det skal vi til at vende os til. Vi skal bort fra de små skærme, og så komme op i en større størrelse, som fylder lidt i hånden, som også kan se her. Men skærmen er helt klart HTC's One's rigtig, rigtig store force. Og så er kameraet også ser det rigtig interessant ud, i hvert fald, hvad jeg har set nærmere til. Det ser ud som om, at HTC har fundet en vinder i den her, som selvfølgelig også får en noget højere pris, end vi er vant til. Hvor meget større er den end en almindelig mobil, altså end de andre smartphones, som vi har? Altså, hvad vil du sige? Er det sådan en centimeter rundt omkring, eller kan vi prøve at sammenligne det? Ja. Hvis jeg lige har en iPhone her, så man kan se, at det er altså noget større. iPhone, den leger med en 3,5-skærm, og... HTC One X her leger med en 4,7-tommer skærm. Så det er noget større, og vi ser det også både fra LG, vi ser det fra Samsung, vi ser det fra alle mobilselskaberne, at det er enten go big og go home, og det er det i den grad også med HTC One her. Og det er jo også fordi en del af kritikken af den almindelige iPhone, det er jo, at hvis du skal bruge den til at søge på, så er den lille. Ja, altså det er jo telefoner, vi ringer ikke bare med den mere, vi går på nettet med den, vi bruger apps på den, vi spiller på den, vi ser film på den. Altså noget, der har at gøre med skærmen, som virkelig er vigtigt for, at den er altså relativt stor skærm, for der er så meget indhold på den. Så selvfølgelig kommer det også til at være ret nødvendigt, at skærmen bliver større, bliver skarpere og bliver bedre til alle de her applikationer og muligheder. Så det er bare en naturlig vej i hvert fald. Når du siger selv, at fornemmelsen også dernede, det er, at det er go big eller go home, så man kan sige, at de bekymrede miner for, at den oprindelige funktion til en mobiltelefon, nemlig at man skulle kunne ringe, og derfor skal den ikke fylde for meget i hånden. Er det en kritik eller en pointe, der ligesom langsomt fordufter? Altså jeg vil sige, den der gamle idé med, at telefonen bare skal ringe, det er for længst passé. Nu er vi videre der, hvor smartphone skal kunne så meget mere. Altså apps er jo allerede blevet en stor hverdag af folks dagligdag. Så selvfølgelig skal den kunne alt det her, og det er den grad også noget, vi kan se på mobiltelefoner, at de får funktioner og finesser, som ligesom lever op til de her apps. Og det er netop, altså vi lever med, at vi bliver bare nødt til at vende os til, at skærmen skal være større. Det er der ingen tvivl om. Og det vil sige, kan man sige, at den der kritikken om, at noget som også, du siger, så man kan ikke mere med snakke om, at det er primært, at den skal kunne ringe, men altså det hedder jo stadigvæk en mobiltelefon. Så kritikken om, at den ikke må være for stor, det eksisterer så heller ikke? Nej, jeg vil sige, det gør det selvfølgelig meget for de almindelige forbrugere, fordi det er jo dem, der ligesom skal ud og købe en telefon, som også er blevet dyrere med, at de bliver større og får flere funktioner. Men den der henseende med, at den fylder meget i lommen, fylder meget i tasken,
det har også noget at gøre med, jamen, det er en tilvænningssag. Vi bliver nødt til at vende os til, at hvis du skal have en smartphone, så bliver du også nødt til at vende til en større skærm. For det er det, vi ser tendensen på indtil. Nu plejer vi jo altid i sådan nogle interviews her at kaste os grådigt over, når der er noget, der er dansk. Altså den lille danske vinkel. Vi gjorde så noget anderledes her på News i aften. Men vi må jo lige vende den her danske mobilopfindelse. Hvordan bliver den modtaget? Jamen, den ser ud til at blive modtaget ganske fint. Det er en mobiltelefon, som har nogle udfordringer i den her scene, at det er måske ikke den mest funktionsspækkede telefon, vi har at gøre med. Det er også en telefon, som ikke fokuserer på den store skærm, men mere fokuserer på, at det er en livsstilstelefon. Det er det her Bang & Olufsen-design, altså rustfrit stål og sort, som ja, vi skandinaver jo så godt kan lide. Men umiddelbart så er det sådan en ganske fornuftig telefon, der godt kunne komme ind og vinde nogle ting. Den skal bare lige have sat prisen lidt ned. Prisen ligger på, så vidt jeg har fået orienteret, 4400 kroner. Så det er dyrt for en telefon. Men hvordan ligger den så i konceptet go big, go home? Ja, det er næsten jo go home. Men jeg vil sige, vi danskere vi er ikke kommet til go big, go home endnu. Vi bliver nødt til at sige, at i slutningen af 2012, så bliver vi danskere i hvert fald nødt til at vende os til, jamen altså, enten er det, eller også er det bare at gå hjem. Og det om Lumigon måske falder imellem, det skal jo være sagt, at det har jeg ingen anelse om endnu, men det må tiden vise, om den kan holde til det. Men designmæssigt er den lækre end de andre? Det må du godt have lov til at sige din personlige mening om. Det må jeg godt have lov til. Jamen, tak skal du have. Jeg vil sige, nu er jeg ikke den store fan af BO-design, så for mit vedkommende er det ikke et hit. Men jeg ved også godt, at jo, når vi snakker om smartphones, og vi snakker om de her store skærme, så er det skærmen, der tager overhånd. Og så er det jo lige pludselig besværligt at lave det store design. Jeg vil sige, sådan som HTC har gjort det ganske fint. De kommer forskellige farver. Og vi kommer også til at se en iPhone 5, som fokuserer på designet. Men det er klart, designet kommer mindre, mindre frem nu, når skærmen skal fylde så meget mere. Så er der også nyt fra Microsoft senere på ugen. Hvad drejer det sig om? Jamen det er faktisk deres nye styresystem, Windows 8, som bliver lanceret i en beta-version på onsdag, så vidt man er orienteret i hvert fald. Og det betyder bare, at Microsoft endelig hopper ud på tablets, altså de her store skærme, som vi kender iPad osv. De kommer med et styresystem, som kan bruges på tablets, også bruges på computeren, og simpelthen er aftageren til det her Windows 7, som kom for nogle år tilbage. Det ser rigtig, rigtig interessant ud. Man har allerede set en udviklerversion af det, og den her er beta-versionen, som er åben for alle mennesker, det vil sige. Så vidt jeg orienteret i hvert fald, så fra på onsdag, så skulle alle kunne hoppe ind på Microsofts side og hente den her beta-version til deres computer derhjemme. Og det ser rigtig interessant ud, det er der ingen tvivl om. David Gullager, tusind tak skal du have.